Hej, jeg hedder Thomas Maj, og jeg lavede denne lille video for at forklare om, hvad dagen i Filmbyen tirsdag den 14. juni, hvad den kommer til at handle om. Som du nok ved, så lukker Sandro Metronome, en rimelig stor distributør på den danske filmscene. De lukker snart butikken. Masse distributører hele verden over lukker butikkerne. Og et eller andet sted, så giver det selvfølgelig større pres på de tilbageværende distributører, som gør det bliver endnu sværere at få finansieret vores film, og det bliver endnu sværere at få vores film ud i hele verden. DVD-salget er på vej ned, piratkopiering er på vej op, TV-stationer har færre penge at producere for, og de nationale og regionale fonde har også færre penge, fordi der bliver skåret i budgetterne og omkostningerne. Det bliver sværere og sværere at producere vores film, og det bliver sværere og sværere at få dem lavet. Hjælp, hvad gør vi? Nej, det hele er ved at ramle. Men det dagen kommer til at handle om i Filmbyen, det kommer til at handle om alle de nye muligheder, der findes, det jeg kalder for version 2.0. Den måde, vi finansierer på, den måde, vi distribuerer på, det er den måde, vi markedsfører selv på. Fordi hvis vi kigger på alle andre brancher i hele verden, så har internettet været med til at revolutionere brancherne. Her tænker jeg på, hvordan vi bestiller hvordan vi ringer globalt over hele verden via Skype for eksempel, eller hvordan vi reserverer en bil, eller hvordan vi booker en flyrejse. Så har internettet gjort det meget nemmere og mere overskueligt og meget mere transparent at finde alting. Og også at læse en anmeldelse om noget godt eller skidt. Og det er ikke rigtig kommet til filmbranchen nu, og det er det alligevel, og alligevel ikke. Der er mange, der bruger det, og mange, der ikke bruger det. Men jeg kommer til at tale meget om sociale medier. Hvordan bruger vi Facebook? Hvordan kommer vi til at bruge Twitter til at markedsføre sig selv? Der er den rigtige måde at gøre det på, og der er selvfølgelig de forkerte måder at gøre det på. Jeg kommer til at tale meget om crowdfunding. Hvordan vi kan kommunikere med vores publikum. Hvordan vi kan få vores publikum til at være en del af vores film. Hvordan vi kan få dem til at give os penge, før vi laver filmen. Mens vi laver filmen, og efter vi har lavet filmen, således at de er med til at cashflow den produktionsstøtte, vi nu engang får. Og jeg kommer til at tale meget om alle de nye distributionsformer. Hvordan får vi film så simpelt som iTunes, og hvordan får vi på Amazon, men også hvordan laver vi andre deals, hvordan kan vi komme ud, og hvordan kan vi få os film rundt i hele verden. Og det er det kommer til at handle om. Og overordnet set, så kommer hele dagen til at handle om publikum. Fordi jeg er ligeglad med, om du er den største autør, instruktør eller producer i hele verden, eller om du er den mest kommercielle, så et eller andet sted, så handler det om publikum. Og det vil altid handle om publikum. Og hvis vi kigger traditionelt på det, så har vi publikum herover, og så går man så til en distributør, som så går til en biograf, som så går til publikum. Og det har været den traditionelle måde at gøre det på, og det er jo så for ganske fint, og folk har stadig biografen, og heldigvis for det. Men problemet er, at publikum betaler pengene til biografen, som så betaler penge til distributøren, som så betaler pengene tilbage til produceren, hvis der er nogen penge. Og hvad der oftest er, når vi kigger de breakdown, der er i box-office-tallene, så den sidste, der får penge, hvis de får nogle penge overhovedet, det er produceren, som så skal give pengene videre til instruktøren. Alle andre tjener penge hele vejen igennem. Og med en ny måde at gøre det på, så er der andre varer. Jeg siger ikke, at vi ikke skal biografen. Jeg siger ikke, at vi ikke skal ud på DVD. Jeg siger ikke, at vi skal ikke ud på VOD. Jeg siger ikke, at vi skal ikke ud på TV. Jeg siger bare, at der er nogle andre måder at gøre det på, og det er det, vi kommer til at tale om. Og det er dagen i København, kommer til at handle om. Vi kommer til at snakke meget markedsføring, vi kommer til at snakke meget om sociale medier, vi kommer til at snakke rigtig meget om crowdfunding, som gælder inden for alle brancher. Så jeg håber at se dig, jeg håber at møde dig, jeg håber at du vil dukke op i Filmbyen, og hvis du har flere spørgsmål, så er velkommen til at skrive til mig, eller du kan se mit andet foredrag, jeg har også lagt ud her. Jeg har optaget et foredrag i Strasbourg i Frankrig sidste år, og det er på omkring en time og et kvarter, og det skulle i hvert fald give dig en rigtig god indikation om, hvad dagen kommer til at handle om. Jeg håber at se dig. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme til Filmbyen og holde foredrag tirsdag den 14. juni. Vi ses. Hej.